meters tid fra det foregående heat, det er altså det hurtigste, han har svømmet her i 2017. Det er 51.76, ikke langt fra hans PR på 51.38. Matteo Ricordari, number 4, won the silver in Israel 2015. Wants another medal here also. But it's Konrad Czerniak of Poland. Because right now, also the number 8, Jerimoto Bass. Altså endnu en gang en nordmand med her i 100 meter fly, det er Sensen Bass ind fra Norge på bane nummer 8. Her får en glimrende tid. And it's first to the wall. Piero Podia. 50.4. Before Konrad Czerniak and Matteo Rivolta.